Jeg underviser på faget retorisk lederskab, hvor vi arbejder med, hvordan man som leder kan blive i stand til at tale mere, men sige mindre. Det handler om at skære ind og finde hovedbudskabet i enhver tale, og så udfolde den med konkrete eksempler, noget som medarbejderne i den anden ende kan genkende og forstå i relation til deres arbejdsopgaver. Det er taler, der flytter folk.